Hej alle sammen. Om en lille måneds tid, den 2. og 3. april, så er der plantedag weekend herude i skoven. Vi skal have plante ca. 12.000 træer igen i år. Så opfordrer alle til at til at booke kalenderen og så melder jer til ind på vores hjemmeside derinde eller ind på Facebook, det jo er jo. Ja, Der er mulighed for at, at vi serverer frokost igen i år, både lørdag og søndag. vil det være frokost til til de fremmøde. Der skal vi bare lige have en tilmelding, men øh, det hører I nærmere om, eller også så har I hørt det på det her tidspunkt. Men øh, ellers så satte vi på lidt bedre vejr end sidste år, hvor vi jo plantede i snevær, Kunne vi få lige øh, nogle få grader varme, så ville det jo ikke gøre noget. Jamen, øh, vi glæder os til det, og øh, vi ses. Vi ses.